Og velkommen tilbage. Eller ikke velkommen tilbage. Den her video, den var fucked. Så det er bare hej til YouTube. Og velkommen til multiplayer med Nicolas. Nej. Okay. Han er ikke med. Og vi bygger et house. Ja. Byggede vi sidste uge episode. Sådan der. Fuck, jeg får meget ud af det der træ dernede. Jeg har 38. Ja, og vi skal bare mine, eller få en masse træ. Tree. Nicolas skal faktisk noget rimelig dårligt. Mig og Nicolas Ø gør. Vi kan ikke finde noget krydder ting. Nej. For vores chili ikke? Ja. Jeg vil sige, at faktisk så stærk er jeg, hvorfor jeg faktisk var ved at græde. Fordi vi kom til at komme alt for meget chilipulver i. Vores kylling. Og det sjove ved det, at mig og Nicolas Ø, vi spillet ud i skralderen. Og så var det sådan, at de andre også skulle smage på det. Gode tider. Det var sjovt. Og vi gav det til ham der i starten. Fordi der var en i starten, han sagde, at vi skulle smage hans kød. Og han er bare stoppet totalt op med peber. Nå. Så det er jo meget godt. Det er meget dejligt. Det gør altså 4 stacks planker nu. Ja, det er rigeligt. Så kom det ned i 5 stacks. trækisten. No. Hvor er det? Det er ikke trækisten. Det er ikke trækisten. Det er ikke trækisten. Og så det her trækisten. Ja, det er trækisten. Sådan. Der. Der var det her. Hvor så du henne? Her. Ja, for jeg har tjent 1 million. Jeg har brændt hver en krone. Vi startede den her kanal i går. Hvis der var noget, ikke vidste. Og vil vide det. Går bare sådan her på. Den er på. Nå, så går vi sådan her. Og så går vi sådan her. Sådan jo. Er det ikke bare et godt system, det der? Jo da. Hvad er der herovre? Hvorfor er der også cobblestone der? Nej. Ikke godt. Det er nok bare en fejl. Ja, jeg skal lige over og smelte noget jern også. Og vi har bygget en smeltningsmaskine. Den har jeg bygget. Nicolas har bygget. Nico. Vi har lige glemt, at man ikke må slå dig. Nicolas Tuborg. Fuck. Bokkedakka. Nico, der er en, der TP til mig. Lad være. Hvad? Jeg ved godt. Stå lige på trappen, og så TP accept. Ham, lige her. Lige på trappen. Er du klar? Ja. Er du så klar til, at vi smadrer ham? Ja, jeg står klar, og ellers falder han jo ned. Skal så TPSCCT. Sådan. Anmodning accept. Jeg er klar. Jeg stiller mig her, jeg skal blive stående her. Er han kommet over? Jeg kan ikke se ham. Nå. Det var snuttet. Jeg tror, jeg vil gå ud og lede efter noget sand. Jeg skal ud og lede efter vand. Sandvand.
Au. Op. Hernede. Der er vand hernede. Det er ikke sandt. Dernede, hvor din lille farm er. Nå ja. Jeg har købt noget for hver en krone. Yeah. Puh. Der. Der er hvide heste. Jeg vil have en hest på et tidspunkt. Det vil jeg også. Hvor er det nu så? Ja, det er så. Det var bare ulækkert, det der. Nej, jeg har fundet et æsel. De er seje. Jeg har fundet 3 æsler. Alle æslerne. Hallo, han kom nu. Og han døde ned i den der. Han faldt ned i den. Døde han? Det ved jeg ikke. Jeg prøver at gå ned til. Han TP igen. Lad være. Jeg vil ikke. Jo, bare kom. Skal vi komme ham derned? Jeg tæsk. Du ved godt, der er ikke noget vand. Nej, der var ikke noget. Han er her ikke hernede. Nej, han er død. Så klar til at nakke det lort. Ups. Okay, er klar? Han kommer til at stå lige der, hvor jeg er. Spam bare derovre. Jeg er ikke ned. Han er bag ved os. Ja, han døde. Han faldt ned. Ja, var en dårlig mand. Nu så han prøvet at komme op i vores hus. Nu skal du ikke gøre det igen. Nej, jeg gør det heller ikke mere. Det var så action i den her video. Hvis der ikke kommer mere. Wow. Det er utroligt, at han kan kravle sådan her. Det er egentlig meget utroligt, at man kan hoppe ned og stige sådan her. Og så kan han lige gå ind og gribe den. Ej, nu gør han det igen. Lad være. Jeg så også, jeg gør det ikke. Roligt. Nej. Jeg har købt noget for hver en krone. Nej, Hvad? Har vi? Ja. Jeg har købt noget for hver en krone. Nej, det var sandt, jeg kom fra. Nej, for hvis vi gør det igen, Nico, så sætter den sikkert bare home. Og så er vores home ødelagt. Han spammer mig med dem nu. Kan ikke gøre det. Og jeg gider ikke spille mere lige nu. Mig og Nico gider ikke spille mere lige nu. Så mange af os takker af for denne episode. Sidst når de kommer i home. Amen for helvede. Gå lige home, og så takker vi af, Nico. Hvad? Jeg går lige home, og så takker vi af. Ja, okay. Er du nede i minen? Jeg er ude. Nå, okay, du er ude af serveren. Ja. Godt så. 3, 2, 1. Vi siger takker af.